Efter vi købte huset her, har vi været nødt til at spare på ferien. Så Pers og Idas skiferie sidste år var den første i 5 år. Jeg er ikke meget for at stå på ski, og Rasmus er stadigvæk for lille. De glæder sig begge to rigtig meget, så du kan nok forestille dig humøret, da Ida allerede den første dag falder og brækker benet. Selvfølgelig var jeg vildt bekymret for hende, og det med at sikre, at hun fik den bedste behandling. Først nogle dage efter ærgede jeg mig over, at ferien var ødelagt. Der var ingen skitur for Ida, og det ødelagde det for os begge to. Til gengæld blev vi rigtig glade, da vi havde talt med privatsikring. De fortalte os, at vi selvfølgelig ville få de tabte feriedage erstattet. Og det er nok til, at Ida og jeg kan komme afsted igen. Det er ganske enkelt en del af vores indboforsikring. Det giver jo faktisk tryghed, at forsikringen dur, når det gælder. Privatsikring dækker dig så godt, at der ikke er plads til nogen ubehagelige overraskelser. Vi forsikrer familier, der hellere vil føle sig trygge hele vejen rundt, end at spare nogle 100 kroner om året. Tag en snak med din rådgiver. Han kan fortælle dig, hvordan du får forsikringer, der dur, når det gælder.